Velkommen til Bryggervej 30. En nedlagt handelsskole, som er lavet om til musiklokaler. Oprindeligt købt af Kubis for at lave lejligheder, men de blev forhindret i at lave lejligheder på grund af finanskrise. Her har vi kantinen. Bryggervej 30, yes, lovely door. Med et fantastisk rum på, I don't know, 70-100 kvadratmeter. Der var nogen nede at male. Det var fedt. Man kan ikke tænde lyset herinde, men det kan ordnes. Stort, lækkert rum. Enormt glasparti. Det så ud til noget afskærmet område, men man kan vist nok godt komme ind derovre et eller andet sted. Så det er sådan et sikkerhedsrisiko-agtigt køkken. Dejligt lækkert industrikøkken. Anno 19 what the fuck. Yes. Der er ikke rigtig noget der virker, men det, det er der. Varmerum, sikringer, kunne bruges som opbevaringsrum. Hylder, yes. Sikringer, badass forsyning. Ja, det sjove, det fede af køkkenet. Kølerummet. Let me show you. Somewhere. Yes, der kunne man jo godt have en CNC-maskine stående. Eller man kunne lave det til clean room, man kunne lave det til dirty room. Døren lukker sig selv. We have the power. Put the krabsæk. We have something else. Vand. Dør, den har jeg set. Yeah. Det var det. Det er forholdsvis nemt at komme til. Alle har en nøgle til hoveddøren, men jeg går ud fra, at den der dør kan låses. Der kan også sættes noget R4 halløj på. Det kunne være lidt fedt. Vinduerne er en anden sag. Der tænker jeg, at man kunne sætte en motor op til at sweep en laser rundt, så det ser ud som om, at der var helt vildt farligt at gå herind. Eller andet. Sådan en grøn en. Ja, det gør vi. Det var det. Bryggervej 30. I her.